Lige siden jeg var dreng, der er jeg gået med en drøm om at tage ud i vildmarken og prøve at leve som en indianer eller en stenaldermand har gjort det. Primært det, man kan finde i naturen. Og sidste sommer tog min svor og jeg til Nordvestterritoriet i det nordlige Canada for at prøve at realisere vores drengedrømme. Kortet her, det viser Nordamerika, Canada og Grønland. Nordvestterritoriet, det er den øverste del heroppe, der grænser over til Grønland. Derfra, hvor vi skulle sejle, var fra Carvers River ud til Anderson og videre ud til Ishavet. En strækning på godt 600 kilometer. Der er ret koldt. Jeg tror, der er måske 1-2 grader varme. Men mere er der ikke. Det er sgu træls, det her. Her til morgen har vi fået halvanden stykke toast hver, uden noget, da vores proviant er pakket ned. Nu ser det ud til, at vi skal afsted i løbet af en halv times tid. Og det er den her, vi skal derudover med. Piloten er ikke helt tilfreds med måden, som det er læsset på. Så skal vi bunde kanonen fast. Nordvestterritoriet, det er cirka 1,6 millioner kvadratkilometer stor. Det vil sige, at det er cirka 40 gange større end Danmark. Men der bor kun cirka 30.000 mennesker der. Til sammenligning så bor der omkring 48.000 på Bornholm. Jeg tror faktisk, det er den lille pisrende der, vi skal forsøge at følge ud til Carvers River. Det har jeg en lumsk idé om. Søen, han skal sætte os af på, det er den sø herinde. Han siger så, at han har ikke noget kendskab til den sø, fordi han har aldrig været der før, selvom han har fløjet her i 27 år. Det er muligt, at det er første gang, der nogensinde er folk herude omkring den sø. Men der er meget, meget fugtigt her, så båden skal i vandet ret hurtigt. Okay. Så er vi lyset af. Flyverne er væk. Rune ser lidt betuttet ud. Nå. En sidste hilsen fra piloten var, at vi nok var de første hvide mennesker, der nogensinde havde været i det område. Vi blev liggende et par dage ved søen for at omstille os til det vilde liv. Så er der høj cigarføring. Og myg. Ja, det er derfor, vi er nødt til at... Ja, røg holder myggen væk. Ja. Jeg har lige snakket om det. Jeg har lidt en fornemmelse af, at vi kan jo bare lige køre herom. Eller sejle om på den anden side, så kan vi snuppe bilen herom. Det er ikke helt gået op for os endnu. Hvad det er, vi skal til i gang med. Det virker stadigvæk lige i øjeblikket noget uvirkeligt. Så vi besluttet, at nu ryger vi så en halv cigar her. Den smager faktisk dejligt. Ja, de er gode. Og vi fra Danmark. Vi har taget 2 øl med. Så nu skal vi til at nyde det. Fra nu af så skal vi til at... Nu skal vi sgu nyde livet. Nu slår vi uret fra. Simpelthen. Vi havde cirka 200 kilo oppakning. Og det var første gang, vi skulle prøve at sejle en kano, der var så tung. Dernede i enden er der mel, og i poserne her er der i hvert fald et stykke chokolade til os hver dag. Og vi er faktisk lidt bagud med det. Så der er vi lidt til gode der. Vi sidder nu under vores præsending her. Vi har slået op mellem 2 træer. Sidder og nyder friheden og nyder livet. Og vi skal til at have lavet noget mad.
Og så fandt vi ud af, at der var myg. En forbandet masse myg. Ja, det er svært at have maden for sig selv. Ja. Der er uhyggeligt mange myg omkring en. Og det er der stort set hele tiden, medmindre det blæser, eller man går i rask tempo. Så snart man står stille, så er de der. Jeg kan godt forstå, at det ikke er så overbefolket heroppe. Ja. Hvis man skal leve i det her hver dag, i hele sit liv, Så man bliver sindssyg. det tror jeg. Fuldstændig. Det er opbrudsdag i dag. Vi har været her i et par dage nu, og synes, at nu er vi nede og se, hvordan det ser ud nede på Carmouth River. Det er i hvert fald vores mål at nå dernede i dag. Nu bliver det så spændende, hvordan det bliver at sejle med kanoen med så meget læs på. Der er vel et par 100 kilo. Den ligger i hvert fald meget stabil, kan man se. Tingene de passer der ned i, og i betragtning af, at det er første gang, vi pakker den, så er det ser det prof ud. Og tingene er suret fast. Begge geværer er også, så de ikke falder ud i tilfælde af, at vi skulle vælte rundt. Men det var så lejr 1. Grunden til, at vi havde gevær med, var, at hvis grizzlybjørnen blev for nærgående, så skulle vi kunne forsvare os. Det vi skal over ramme, det er det hul, der ligger derovre. Der ligger åen, der forbinder søen her med Carmouth River. Vi håber, den er sejlbar hele vejen igennem, at der ikke er for mange vilde træer. Det tegnede jo ellers så lyst og spændende. Den første del af turen her mindede os om vores træningstur på Gudenåen, og ifølge vores topografiske kort var afstanden fra søen og frem til Carmouth River på cirka 30 km. Så er vi nået ind i den lille å. Spændende herinde. Enderne ligger rundt i sivene og lige strøget nogle troldænder og vinænder op. Men det er sump inde langs bredden. En vinand. Det er hele tiden spændende, hvad der kommer rundt om næste hjørne. Det er så tæt nu, at vi kan ikke padle. Så vi er nødt til at trække os frem gennem grenene her. Det er umuligt at padle her. Men der er satme noget strøm lige her omkring. Nu skal vi det med forsigtigt rune. Jeg vil ikke komme for hurtigt rundt her. Jeg kan simpelthen ikke bruge padleren her, så vi er bare nødt til at fange nogle grene undervejs og forsøge at rette os ind. Men der er ingen tvivl om, hvad vej vi skal. Det er lidt tæt, kan man sige. Det er godt, det ikke er sådan hele vejen ud til udmundingen i Ishavet. Jeg tror, der vil få et lille problem rent tidsmæssigt. Jeg tror også Mars hastighed i øjeblikket, den ligger på cirka 50 meter i timen. Så lysner det ude. Lige et øjeblik, tror jeg. Ej, vi skal nok nå det i dag. Ellers så er det jo godt, der er lyst. Ja. Så er der ud igen. Men det er dejligt rent vandet. Ej, jeg er lige småfisk, der går hernede. Er du trods, at der er mange fisk? Der er en hel stime. Ja, for satan. Og der er jo lige nøjagtigt det, som vi snakkede om, at der kan ligge et væltet træ. Og det er det, der gør her lige fremme. Så det vi må prøve på, det er, om vi kan gå venstre om den, lige så forsigtigt. Lige så gelinde. Ja.
Bare det ikke gav for dybe briser i båden. Prøv lidt. Kan du trække os frem, Rune? Jeg sidder fast her. Det er ikke godt, det være end det her. Vi kan se, at der kommer store træer helt ud til den bitte å her. Så der er risiko for, at der er endnu flere væltede træer nedad. Så det vi gør nu, det er, at vi skal lige have fundet vores sav frem. Den er selvfølgelig pakket ned i en af tønderne. Men vi må have det pakket ud igen. Og vi kan se, det vi skal ned igennem her, det er også ret tæt. Og hvis der ligger store træer på tværs igen, så kan vi simpelthen ikke komme igennem. Der er enormt mange myg her. Vi har lige taget koordinaterne på GPS'en i forhold til kortet. Og fundet ud af, at vi har rimelig langt endnu. Vi har vel 10 gange så langt, som vi har sejlet. Så jeg håber ikke, at det er sådan noget som det her. Hele vejen ud til Carmaux River, fordi så kommer det til at tage tid. Så skal vi have en overnatning undervejs. Ja, det kan nogen. Ja. De er bare overalt, myggen. Ja. De er uhyggelige. Men vi skal have fundet saven fremover. Det er det. Vi har nu sejlet i det her i... Hvad har vi sejlet her i, Rune? 4 timer, jeg tror. 3-4 timer. Og lige nu der sidder vi fast. Det er faktisk svært at se, hvor åen den går. Men der er jo kun én vej, det er fremad. Vi kan høre, at det skummer lidt ude foran, og det tyder ikke godt. Det tyder på træer. Så vi kommer nok til at bruge 20-30 timer, inden vi er igennem det her. Det må vi tage med som en oplevelse. Det tager lidt tid, men det går det fremad. Hjemme fra Danmark havde vi bestilt en satellittelefon, som skulle ligge klar til os i Nuvik, hvor vi fløj ud fra. Men den nåede aldrig frem. Så vi var taget afsted uden telefon og uden mulighed for at kunne komme i kontakt med omverdenen, hvis noget skulle gå galt. Jeg ser lige dernede, der lysner den anelse. Så må vi håbe, det er farbart de næste 100 meter. For den sidste times tid, den er ved sej. Myggen har ikke rigtig fundet ud af det her deep. Det skulle være enormt effektivt. Vi er nået halvvejs, ifølge GPS'erne i hvert fald, og ja, det har faktisk været et helvede hidtil. Det har fandme været hårdt. Der er... Jamen, du kan rykke dig frem en halv meter i gang, når det er værst. Og så tror det lige over, så bliver det endnu værre. Så skal man til at save for at komme videre. Og nu begynder det også at regne. Så det er sjovt. Lige nu har vi det rigtig sjovt. Og det gør man frivilligt og betaler endda penge for det. Det er faktisk kun vores anden pause, det her. Og vi har været i gang i 6 timer, siden vi forlod vores lejr. Så det bliver en lang arbejdsdag. Vi vil ud af det her helvede i dag.
hvis kræfterne slår til. Det er lige nu så ufremkommeligt, at vi har vurderet, at vi kunne simpelthen ikke komme igennem. Det var ganske enkelt ikke lade sig gøre. Vi moslede et kvarters tid, men måtte opgive til sidst. Så vi vurderede, at det måske var nemmere lige at smide båden på land. Og så må vi trække den nedad, den der vej, indtil det kommer vand igen, hvor vi kan sejle. Og kanoen og grej, det ser jo efterhånden mildest talt herrens ud. Der bliver lidt rengøringsarbejde. Men prøv at se, der er på ryggen nogle. Der er lidt myggekager, kan man sige. Men uden det her hovednet her, der var simpelthen enten blevet sindssyg eller blevet død. Ja. Hvis de kan komme afsted med, så stikker de sgu. Så husk at takke og lov for et hovednet. Vi har nu siddet her et kvarters tid og kommet cirka 10 meter, siden vi bare kanoen over land. Vi ser lidt godt fast her, men vi kan se, at vandet ligger frem og derude et eller andet sted. Men det tager altså meget tid, det her. Det er der bare hele tiden. Det eneste tidspunkt, hvor der er blankt vand, det er i svingene, som lige her. Der hvor vi kom fra, det er lige frem. Og der hvor vi skal hen, det er lige frem. Så op for helvede. Og myggen, de er milliarder. Lige i øjeblikket, det går så langsomt, at vi kan ikke registrere det på GPS'en. Vi har sejlet nu i 8-9 timer. Eller sejlet, vi har været afsted i 8-9 timer. Og der er lang vej nu. Vi har besluttet, at vi bliver ved, indtil vi ikke simpelthen kan mere. Om vi når derud i dag, det tror jeg er tvivlsomt. Nu har vi så fået trukket os igennem noget af den å, vi desværre har forvildet os ud i. Vi er på rette vej, det ved vi godt, men det er en hård vej. GPS'en den siger 67, 53, 0. Så vi er lige... Nu skal jeg lige flytte den døde myg derhen til. Lige der, hvor den døde myg den er nu. Og vi skal så ud her. Og derhen. Og hen til venstre. Ja. Og ude i Carnwath River. Myggene, de var en plage for os. Men usikkerheden. Hvornår slap vi igennem det her helvede? Det var det værste. Vi havde jo en dato, hvor vi skulle være fremme ved ishavet og samles op af vandflyveren. Vi prøver at slå lejr og se, om vi ikke kan få et eller andet at spise ind i teltet. Det er jo ulideligt at være ude. Og som man kan se, så ser kanonen jo mildest talt forfærdeligt ud. Efter 10 timer i det her helvede. Det der, det er træls. Og sådan bliver det sikkert også i morgen. Ja, men i går fik vi slået teltet op i regnvejr. Og fik lavet lidt tomatsup og fik 2 stykker chokolade hver. Og det var alt. Så gik vi egentlig i soveposerne og fik sovet virvelsovnen 9 timer, jeg tror, oven på gårdsdagens rabat. Så vi er stadigvæk i det her møghul. Man kan lige se her, hvad sådan en gang myg de kan gøre ved folk. Der er ikke mange stik, der er mere end 3 i hvert fald. Og det er de djævler, der sidder lige herude, som meget gerne vil ind til os.
Det er nu godt en time siden, at vi startede ud fra vores lejr, og vi er kommet højst 100 meter. Max 100 meter. Så vi er gået i land nu, og har besluttet, at nu må vi bære resten af vejen. Der er en 7-8 km ud, og vi vurderer, at vi kan have det her 3 gange. Det vil sige, at vi skal gå omkring 50 km med oppakningen. Det bliver hårdt, men det er det at være. Jeg tror ikke på, at vi kommer igennem på en uge ved at trække os igennem det her. Så vi ser op for helvede. Det er træls, når det stikker ned i det der. Ja. Så Vi må bære. vi må simpelthen bare gå til en. Men vi håber på, at vi gør det på et par dage, at vi så er ude. Og så må vi så tage lidt ekstra tørn på, når vi kommer ud i Karnevos. I hvert fald til en start, indtil vi finder ud af, hvordan vores tidsplan holder. Et forsøg på at bære 200 kg oppakning og en 5,5 meter lang kano gennem denne her urskov. Det var jo en panikagtig handling. Så klar til afgang. Ja. Vi får lavet en rygsæk til Rune. Vi har fyldt sækken herop med mad også. Men det er pissevarmt, for at sige det mildt. Det bliver hårdt. Men alternativet, det er det derude. Og det er jo nok ikke mere spændende. Jeg tror godt, vi kan, hvis vi kommer rundt. Og så ud der. Ja. Grunden til, at der er så meget ophæng, det er lige nu, det er fordi et par af tønderne, de står hernede i åen. Og det udstyr, som vi bar på, det står et stykke den vej. Men det her, det er jo ikke det, frem det er en kano, den er beregnet til. Efter vi var snublet et par gange, så måtte vi indstille vores forsøg på at bære Gret og kanoen ud. Vi havde jo ingen mulighed for at ringe efter hjælp, hvis noget skulle gå galt. Nu er vores tøj, det er vådt. Jeg kan mærke, at mine sokker er våde. Det betyder, at mine støvler er våde indvendigt. Vi har været nødt til at tage jakkerne her på, fordi vores hovednet, de er våde af sved blandt andet. Vi er ikke kommet så fandens langt, men vi er nok nødt til at bruge en dag eller 2 mere på det her. Da vi lukkede en af tønderne op, de blå tønder der med mad i, så viste det sig, at der var en konservesdåse med syltetøj, der var sprunget læk. Så vi havde egentlig syltetøj ud over det hele tønden. Samtidig med, så var der også en bøtte ketchup, der var sprunget. Så vi havde også noget ketchup i. Men det vi er blevet enige om, det er, at vi er med sikkerhed de første mennesker, der sejler på den her. Det kan vi se på de træer, der ligger tværs over. Der er ikke nogen, der kunne komme forbi. Jeg tror det nok, at de har været advaret andre om at gøre tilsvarende. Men det er nogen, man ikke kan lide. Ja, det er rigtigt. Og klokken den er ved at være 12:30 om natten. Det ved jeg ikke, om man kan se her. Men det er jo også det, der gør det lidt specielt. Det er ved at være, hvad er det? Se, hvornår? 5 dage siden, vi har været i bad. Ja, jeg har fået lidt vand i øjnene. Ja. Skal du morgenmad på sengen igen? Ja, tak. Vejret er fint i dag. Solen skinner. Det lufter en lille smule. Og det gør, at myggen de holder sig en lille smule på afstand, når det blæser. Hvordan det er på vandet, det ved vi så ikke. Men det vil tiden vise. Vi har nu været afsted i 10 minutter. Og det er så den tredje træstamme, vi brager på. Den ene har vi måttet bære udenom, en har vi kunnet løfte. Men den her, den er ikke sådan lige at løfte. Der ligger mange vilde træer på vores sur her. Og Rune han er så i gang med at finde saven frem. Arbejder lidt for en gang skyld. Den sved vist. Og det vil være guld værd, hvis vi kunne nå ud i dag. Det bliver jubelskrig nu, når vi kommer ud i det her helvede. Vi har slæbt kanoen på land. Og vi bærer det udenom et stykke.
Vi skal kæmpe os igennem for næsten hver meter. Og det er lidt hårdt, og myggene de er her stadigvæk. Vi skal slippe kanonen derhen, hvor de røde sække de står. Som man kan se, så er det skov og skov og skov og atter skov. Der er ikke meget andet. Når den her lille pause er slut, så vil vi videre. Det er lidt svært med nu her. Men uha! Der er satan en strøm på vandet der. Jeg er meget overbevist om, at vi vil være der. Jeg tror, vi er der. Woo! Der var det! Ah! For helvede. Hold kæft, ikke også da. Det var nok 3 dage i helvede. Endelig nåede vi Carvers River, og dermed starten på vores planlagte tur. Og så skal vi have en En halv cigar og en whisky, det har vi fortjent. Yes!